god, folkens. Serien er tilbage. Velkommen tilbage til Jeg bygger mit drømmekontor efter... Jeg tror, det er snart et år siden, jeg sidst lavede noget på det her lækre kontor, som jeg har til mit arbejde. Jeg tænkte, vi skal lave et nyt afsnit i dag, fordi at, ja, det seneste år er ligesom, jeg har ligesom bygget det op til, at jeg kunne bruge det funktionelt. Der mangler stadig nogle ting, som jeg har gået og drømt om og har brug for, og nogle ting, der skal fixes og optimeres og alt sådan noget der. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal først komme i gang med ligesom at vise, hvorhen er jeg nu, og hvad der sker, for der er også sket lidt siden, jeg filmede sidst. Så her har vi min indgang. Jeg har fået nye, rullegardiner op her, sådan, så man ikke kan kigge ud og kigge ind. Det er meget lækkert. Så har jeg fået sat lidt herop, og så har vi den her lækre charging wall, som jeg også byggede, og det her fungerer pisse godt. Hele det her er bare kæmpe legende og fungerer bare sindssygt godt. Så har jeg min cykel herude og så videre, og så har vi lidt fis herovre. Ronny, han har fået den her plads her nu, så han arbejder her. Så har han her også nogle af hans ting og så videre. Så har vi den gode wall her. God gamle var. Så fik han den op. Og så er der de to skrivebord, hvor jeg sidder herovre. Og computer. Vi har fået aircon, det har I set. Og så er der en masse produkter herovre. Sofaen. Neonskilt, det er ikke tændt lige nu, fordi det flimmer. Vi har tv-station her. Jeg har fået nye planter og alt muligt lækkert, og de er ægte. Så har vi kaffestation herovre med lækker køleskab og den helt dyre sirup og lækker kaffemaskine og så støvsuger og lidt lamper og så nogle billeder. Så det er simpelthen det. Men Foodhands, hvad skal du lave i dag? Jeg er glad for, at du spørger. Så er der simpelthen shoppet, straffet firmakontoen sindssygt hårdt. Ej, det er faktisk ikke så slemt. Jeg købte lidt forskelligt her. Kan lige gennemgå, der er noget lys til loftet. Så er der noget lys over til opladestationen. Så er der noget skærmmount, så er der noget Philips Hue lækkert, og så er der noget cykelmount og sådan lidt forskelligt. Så jeg tænker, at bare vi skal komme i gang med at sætte op. Det første, vi skal fikse, er den her LED-strip, som desværre er faldet ned med tiden. Det plejer de normalt ikke at gøre. Det er de dyre lækre fra Philips Hue. Men den er sgu røget ned, så jeg tænker, at jeg sætter noget double tape på. Og så tænker jeg, at vi fyrer sådan nogle af de her, som er sådan en form for strip, man så sætter fast på TV'et. Og så giver det lidt ekstra securities. Så jeg tænker bare, at vi skal i gang. Så blev det altså monteret. Det blev faktisk okay. De hjælper os helt sindssygt meget, de der, der kan sættes fast med 3M og så videre hertil. Og så man lige tager sådan en lille strip rundt om. Det holder det. Og ja, det er noget lort med de her hjørner her. Det bliver aldrig sådan rigtig godt. Men jeg tror, det her det er i hvert fald er sådan, vi kører med det. I hvert fald for nu. Næh. Very nice. Det næste, vi skal, det er, at jeg har været ude, og jeg har fået noget i julegave. Nemlig de her, Philips Hue pære, som faktisk skal sidde over i den her. Det har været et projekt, som har været nærmest... Jeg har købt den her lampe nærmest lige siden jeg flyttede ind. Og aldrig fået købt pærerne til. Og jeg tænkte, det skulle være Philips Hue, selvom de er lidt pricey. Fordi så kan jeg skifte farver, og jeg kan lave forskellige ting. Det er fedt, at jeg kan kontrollere næsten altså alt lys ud over ovenlyset. Med telefon og stemme og alt sådan noget her. Det er den indre nørd, der lige kalder. Men skal vi ikke prøve at kigge på det her? De er sådan nogle, det er sådan nogle små nogle, fordi det er faktisk kun 14 fatning, der sidder på de der helt små nogle, så det er sådan nogle very nice nogle her, så dem tænker jeg lige, vi skal smide i. Nej, lights. Så er der sagde med lys, folkens. Jeg leger lige stadig lidt med installering. Jeg tænker, det er meget fedt den her, og så kommer der lidt lys ned på kaffestationen her, og så er der noget lys herover. Jeg tror, de skal være i nogle forskellige farver, men det skal lige have med appen og så videre. Måske nogle forskellige farver, bare for at give lidt spil herinde, for det er meget sådan gulligt lys herinde, med alle mine de her retro glødepærer. Lækkert. Den okser bare igennem. Så fik jeg altså sat Dyson op på sådan et lille stativ, hvor den kan ligge opladet. Og nu skal vi altså i gang med noget seriøst her. Altså elektriker kalder de mig. Vi skal have monteret nogle nye lamper. Eller hvad fanden man vil kalde det? Lysstofsrør, tror jeg man kalder det. Som er en lille smule color i det. De der, I kan nok ikke se, at vi er nok color graded mod alle, men de er monster gule dem der. Og gamle. Så tænker vi, at vi vil købe nogle daylight, også ram nogle, som giver et meget bedre sådan videolys. Så vi prøver at se, om vi kan sætte op. Nå, folkens, vi har lige fået Ranstens bagkamera. Han laver faktisk også noget vlog for hele dagen her. Jeg laver sådan det her med kontor, og vi så hygger vi over på hans kanal og spiser noget god mad og sådan lidt drengerøvshygge, ikke? Men skal vi prøve at se, om vi kan få monteret den? Gik jeg meget godt på den anden, eller?
eller noget. Nå, ja, altså, vi har prøvet en gang, og det gik okay, så tror jeg. Så fucking, så kom den sgu af. Det var slet ikke besværligt. Det er noget gammel lort, som ikke passer. Det er ligesom om, det ikke er lavet til at være deroppe. Hvad vandrer i hvert fald? Er det vandrer, den der? Det er også det, vi skulle have gjort hele tiden. Ja, det er jo det, man rigtig skal gøre, tror jeg. Øj, helvede! Det er meget kun ind i hullet. Kom der. Ja, ja, ja. Den der fod. Nå, den kom vi sgu til at knække med en fejl. Den første vi satte i, der var ikke noget overhovedet, men jeg tror, at vi fandt ud af systemet. Så jeg må bare lige købe en ekstra. Ja, men vi må lige sætte de andre op også. Okay, Astrid, han havde sgu en ekstra en, og den har vi så sat til nu. Skal vi se, om det virker? Hold kæft, hvor er vi gode, Ronnie. Så kan vi alligevel op, selvom man ødelægger ikke, man lærer sin fejl, ikke? Nej, prøv at se et lækkert lys, det giver. Skal vi prøve den her på os? Åh, oh, nej. Kommer den så er det, ikke? Ja. Nej, vi skal ind under i hvert fald. Fandt vi ud af. Jeg tror, det er sådan her, man gør rigtigt. Jeg skal lige have... se, man bliver på sådan en elektriker efter det her, du. Hold kæft, hvor er vi gode, Ronnie. Sådan! Woo! Rigtig pift. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, folkens, men det her, det er det nye lys, og det her, det er det gamle. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se forskel. Det kan man tydeligt i virkeligheden. Hvis vi gør sådan her måske, kan I så fornemme det. Noget sådan mere varmere og lækkert vloggerlys. Det var sgu da meget godt, du. Skidesmart. Så, the moment of truth. Kan det holde? Nej. Okay, folkens, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men selve pinden er sygt lang, så den kommer meget mere ud, end vi lige havde forventet. Så jeg tror, jeg skal have fundet en med en lidt kortere arm her, fordi den fylder nærmest mere end nu, end hvis den bare står, fordi den er så langt ude. Den er det jo, men det ser sgu da. Så den holder sgu. Så har fået ordentlig skrue, men den holder sgu. Mig og Ronnie, vi lavede lige sådan en lille fix, så den hænger nu. Det er ikke super optimalt, men den hænger stabilt. Det ser sgu da meget godt ud, og så kan vi have jer ting og så videre under. Det er sgu da helt perfekt. Nå, folkens, så bevæger vi os herovre i hjørnet, hvor jeg har lavet en lille hyggelig station, hvor jeg har været lidt fræk og stille den her. I kan godt fornemme temaet med det her lidt retroagtigt. Og så har jeg sgu snydt lidt, og der heldigvis så var der både et hul her, og så et hul herovre. Hvor jeg så har kørt kablet lækkert igennem, sådan, så der ikke ligger et kabel. Og så har jeg sådan en glødpære her fra Philips Hue, som jeg tænker, vi skal smide i. Det gør, at jeg kan kontrollere alle lysene her, og det er også dem, vi har brugt de andre steder. Man kan få dem i forskellige størrelser og sådan noget der, så det er mega lækkert. Og de ser således ud, og så er det bare sådan en smart en, hvor man bare lige kan gøre sådan her. Hey, er det lige hyggeligt, eller er det lige hyggeligt? Så er det sådan lidt lækkert. Den kan jeg også bruge til alle mulige forskellige videosetups og alt sådan noget. Altså, de er mega gode at have i forskellige hjørner. Nå, folkens, nu skal vi i gang med en af de sidste par opgaver her. Og det er faktisk, at jeg kunne godt tænke mig lidt lys over, hvad hedder det, den her opladestation. Så derfor har jeg købt sådan nogle smarte nogle her. Jeg har købt faktisk to, men tror kun, jeg bruger den ene. Sådan nogle, man bare skal sætte i stik, fordi vi ikke, i og med, at vi ikke altså, er her og sådan noget her, bor her og så videre. Så kan vi ikke selv lave elektricitet. Så jeg tænker bare, at vi hænger den op sådan nogle her, så kommer der altså lidt lækker lys over her. Okay, folkens, så blev den altså sat op. Super, super lækkert. Giver sådan et lækkert lys. Og nu er mig og Ronnie i gang med at sætte lidt kroge op til alle mine stativer. Sådan så de kan hænge lækkert, sådan så de ikke bare hænger, sådan så de ikke bare ligger og flyder her i hjørnet, sådan så de kommer lækkert op, og der er styr på dem. Så det skal vi sgu have op. Okay, folkens, så er vi altså i gang med sidste projekt nu. Det er, at vi skal have fjernet den her grimme fod, og så sat sådan en lækker ind, sådan så at der ikke kommer sådan, at den nærmest flyder på... på bordet, så nu er vi i gang med at afmontere den her, og så sætte den nye fod på. Nå, folkens, det mount, som de har rådgivet mig, dem jeg har købt den hos, passer ikke overhovedet. Så ja, vi prøvede altså at modde det så meget, vi overhovedet kunne, men det passer ikke, desværre. Så det kan vi ikke få op, så det må jeg vente med at lige høre, hvad jeg så lige skal gøre. Men
Vi har lige den aller sidste ting. Det er sygrineren. Jeg har fået sygt dawn installeret sådan en, og jeg kan ikke huske, om jeg har vist jer den. Det er sådan en smart switch, så når jeg siger, sluk for smart switch. Helt i orden. Slukker for smart switch. Så lukker den lige ned, mand. Det er skide smart. Det er helt perfekt til, når man har sådan noget lys som det her, som ikke er intelligent light. Og man kan også bruge det til, man kan bruge det til kaffemaskiner og alt muligt. Så kan man bare sætte den ovenpå, og så kan man starte en kop kaffe lige inden man kører, eller sådan et eller andet. Man kan alt muligt, printer, alt muligt. Hvis det ikke er smart, så ved jeg ikke, hvad det er. Og jeg tænker faktisk, at jeg vil runde den her video her af nu. Håber, I har nydt den. Håber, I synes, det har været grinerne. Jeg har simpelthen lavet en masse forskellige. Der kommer højst sandsynligt nok et afsnit mere, inden at det er helt færdigt. Jeg mangler nogle andre ting, som jeg kunne tænke, der kunne være federe at have med. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses.